bordholdsspil skal skøre er for dig, som elsker en god historie. En af hovedpersonerne i en fantastisk eventyr med farlige monstre, magiske skatte, intriger og meget mere. Der er et stort udvalg af racer og roller at vælge imellem. En vis præst med mægtige evner fra sin gud. Er du en troldmand med mystiske kræfter? En tyv, som er god til at snige sig og stikke folk ned bagfra. En stærk og hårdfør kriger